Goddag, min bedste ven. Det er ikke dogmen, mand. Ligger der og sover, eller hvad? Hvorfor er det? Har du haft det? Det hele. Kom i gang. Hvad med det, du? Kommer vi sætter din far nu? Hvor er sidspørgsmålet? Hold kæft. Hvordan er du rød, eller? Okay, det går her. Nej, jeg har ikke sagt noget. Det er jo så en af de bedre ting, du kan læse. Går du bare sådan noget? Ja, der skulle jeg være stået op. Ikke mig, der skal rydde op. Du får 11 kroner, hvis du gør det. Kan man ikke? Det kunne så købe, så bare noget sår før. Det er små gamle 20 kroner for det der. Jeg tror, Hvor er det kæft, mand? Jeg er lige vågnet. jeg tror, han har undskyld. Jeg forsvinder meget for kroner. Hvad laver hunden? Ja, det får du nogle gange. Nå, okay. Det er også bare, han ikke er ved at... Nej, det er det ikke. Skal man også nå det? Hold kæft, mand. Du mangler væggene. Nej. Kæft, det ser godt ud, mand. Du skal også brillerne. Ja, det skal også. Åh, ja. Det kunne da godt gå ind i hånden. Ja, det kører jo ikke. Ja, det kører. Så for satan. Det siger jeg. Ja, kæft, det er godt. Jeg bliver lidt bange ud, tror jeg. Nej, der er også de der styrke, der skal være jo. Kæft, mand. Er du klar, eller hvad? Stikker mig bare. Stikker mig bare. Stikker mig bare. Så er du fandme i gang. Men for helvede. Det er jo langt. Tak.